lufthavnen. Jeg går og vender de grønne planter. Jeg er Piccoline på et reklamebureau, og min vigtigste opgave er at sørge for, at mine kollegaer har tid til deres opgaver. Så jeg sørger for alt det praktiske. Altså, jeg har været uden tilknytning af en lønnet job de sidste 20 år. Det er nemmere at sige, hvad er det, og du så sådan. Nu jeg arbejder ude i lufthavnen i stedet for at sige, at jeg er pensionist, ikke? Inden jeg fik arbejdet, havde jeg 4 år, hvor jeg var på pension og gik hjemme hver dag. Og hele tiden havde den tanke og den drøm, at jeg godt kunne tænke mig at komme ind i samfundet igen. Ofte når jeg cykler over Dronning Louises Bro om morgenen, så kan jeg få sådan en helt overvældende lykkefølelse, fordi jeg cykler der sammen med alle de andre. Og vi er på vej, samme vej. Jeg er på vej sammen med dem, som har været på vej hele tiden. Nu er jeg også en del af det. Charlotte tilfører en masse energi, når hun kommer. Hun kommer altid med det her glade godmorgen og går rundt til hele virksomheden og siger godmorgen. Som jeg faktisk begyndte at gøre efter, at Charlotte kom. Gå igennem terminalerne der og se folk rejse. Det er meget sjovt, synes jeg. Og det er fødselsdags morgenkaffe. Søren han møder klokken 7 hver onsdag, og så stiller han alle sine remedier på den her vogn, og så gør han sig klar til at gå rundt i huset og vande blomster. Nej. Jeg holder af planter. Jeg synes, det er meget spændende. Det er sjovt at se dem gro og alle deres former og blomster. Søren har givet liv til planterne, ikke? Han har givet liv til afdelingen. Det er den, der hedder Phalaenopsis. Jamen, vores vigtigste opgave, det er at støtte virksomheder, der gerne vil ansætte en medarbejder med en sindslidelse. Hvis man skal sige helt generelt, så er en sindslidende i arbejde et menneske, som har haft rigtig svært ved at få kontakt til arbejdsmarkedet, som er psykisk sårbar, men det betyder ikke, at de ikke kan bidrage. Tværtimod så er de tit super energiske og topmotiverede. Jeg var meget bekymret for, hvordan Søren ville håndtere at være rundt i huset på egen hånd. Vi har egentlig bare opgivet at have planter før. Det er sgu da et kompliment, vil jeg sige. Du er faktisk gået over al forventning. Jeg vil tro, at vi har bekymret os alt for meget. Men måske er det, fordi vi har været gode til at tænke over det inden. Det er vigtigt, at hvis en arbejdsgiver vælger at ansætte en medarbejder med en sindslidelse, så skal det være noget, man snakker om. Men det er ikke så meget anderledes end at have en anden medarbejder, fordi det, en sindslidende i arbejde ønsker og savner, det er et sted at tage hen og yde noget, og det er en arbejdsgiver, der tør stille krav, ligesom man gør til alle andre medarbejdere. Drengene vil rigtig, de mangler A3-papir og filpapir. Yes. Over særligt så får jeg mine opgaver. Og det kan fx være, at jeg skal gå nogle ærner, hvor jeg skal hente blomster, lige smutte forbi Netto, eller skal hente noget inde i magasin. Jeg tror, det bliver de her 2. Det er vigtigt at have flotte, pæne blomster, synes jeg. Det lever kontoret helt op, og ja, det er dejligt. Charlotte giver os jo tid til at fokusere. Vi kan jo mærke, at det tager noget af presset af, og vi kan fokusere på det, der er væsentligt. Når vi ved og stoler på, at de ting rundt omkring, de bare bliver lavet. Og det er jo alt lige fra at købe ind og sætte frem til frokost og rydde af, og når vi har kunder i butikken, så hjælp med mødeopdækning osv.
Det vi kan tilbyde en arbejdsgiver, det er hjælp til at få tingene til at glide. Og det handler om matchet til at starte med, finde den rigtige medarbejder til den rigtige arbejdsopgave. Så er det noget hjælp til det papirarbejde, der måtte være, og så er det hjælp til at få samarbejdet til at glide. Det har gjort noget godt for virksomheden, og så har det også gjort noget godt for mavefornemmelsen.